Her er det kronprinsesse Marys hofdame Victoria Bernstorff Gyldensten og hendes mand lensgreve Frans Erik Bernstorff Gyldensten. Og her er kronprinsparrets hofchef Per Thornit og fru Ulla. Økonomi- og erhvervsminister Ben Benson. Kirsten Benson. Det var en, jeg fik søgt til vores sølvbryllup sidste år. Københavns biskop Erik Norman Svendsen var ham, der hvide kronprinsparet og døbte deres førstefødte. Statsminister Anders Fogh Rasmussen og fru Anne Mette. Statsministeren i en særlig orden, Jes. Ja, jeg ved faktisk ikke det der bånd, han har om maven præcis, om det er, men der er blevet udvekslet ordner her til formiddag, hvor de fremtrædende danskere er blevet tildelt bulgarske ordner. Og tilsvarende er præsidenten blevet tildelt elefantordenen, og kongen er blevet storkorsridder, så vidt jeg ved. Justitsministeren Lene Espersen sammen med sin mand Danny Feldman Espersen. Den er fra Alexanderskolen, og det er genbrug. Og her er skibsreder Mærsk McKinney Møller. Der er som en af de få civilister, om man så må sige, bærer elefantordner og dermed hører til første rangklasse. Og han skal jo have Alexandra til bords. Og her netop prinsesse Alexandra. I baggrunden kan vi se hendes privatsekretær, fru Christine Lyng. Hun tager sig også god tid til at blive fotograferet. Rigspolitichef Torsten Hesselbjerg og hans hustru Hanne. Prinsesse Elisabeth, som også lige fik tid til at lade sig fotografere, før hun som den eneste, fordi hun er dårligt gående, fik lov til at tage elevatoren op til Riddersalen. Ja. Det er her, middagen foregår i Riddersalen i Christian den 7. palæ, og vi har også billeder fra, da selskabet begyndte at gå til bords. Det er sådan cirka 1,5 time siden, og der er også helt særlige regler for, hvordan man skal sidde til sådan en galatafel. Yes. Det er ceremonimesteren, der lægger bordplanen, men det er også efter ganske særlige regler, efter speciel etikette. Her hvor vi ser statsministeren lede efter sin plads. Dem, der hører til første rangklasse, og det er ministrene og de fineste af gæsterne, og det er jo præsidenten og udenrigsministeren og et par andre af ministerne, der følger med ham. Statsministeren, kronprinsen og deres fæller, der får lov til at sidde ved højbords. Og det er der meget faste regler for. Altså skibsreder Mærsk McKinney Møller til højbords. Her ser vi igen kronprinsessens hofdame Victoria Bernstorff Gyldensten, der jo et fratræder med udgangen af april måned. Så bliver Caroline Hering kronprinsessens nye hofdame. Men hvis ikke. Her er kronprinsparret på vej ind for at finde deres pladser ved højbordet, og så til sidst naturligvis regentparret og æresgæsterne, det bulgarske præsidentpar. Dem havde vi ellers ikke fået at se, fordi de stod og tog imod gæsterne sammen med regentparret, da de ankom. Men her kommer de her til. Har åbnet video allerede. Det lukker altså egentlig også de mapper for at se mig hen.
Ja, så blev gæsterne sat til bords. Det må vi traditionen tro jo ikke filme, når de spiser, men jeg kan da sige, at de er i gang med en 4-retters menu lige nu. Vi fik lov til at følge tafeldækker Niels Stentoft i eftermiddags, da han var i gang med de allersidste forberedelser. Amalienborg Slot her til eftermiddag. Vi står i riddersalen i Christianshavns Palæ, og jeg er ved at sætte den sidste kuvert for til 143 personer. Niels Stentoft er tafeldækker for regentparret, og siden i går har han knoklet for at få bordene i riddersalen klar. Hvem har pudset alt det bestik? Det har vi personale til at pudse, når det trænger tid. 143 gæster bliver der altså dækket op til. I alt 40 tjenere skal varte gæsterne op. Bestikket består af såbeskeen fra Christian 10. tid, og så har vi fiskekniven, da dronningen fik til en 60-års fødselsdag. Og så er der kniven, der stammer fra Christian 9. Og det tilsvarende med gafler. Og så dessertbestikke, det er også fra Christian 9. Og det er sølv, der er forgyldt. Og grunden til, at det ligger med bagsiden opad, det er, fordi monogrammerne er på bagsiden. Forretten, den bliver serveret på det, vi kalder ordenstelle, og den stammer fra dronning og prinsens sølvbryllup. Sølvtallerkenen her, den stammer fra 1700-tallet. Glasene, de stammer fra 1914, der er champagne og hvidvin og vandglas og rødvin. Det vi står ved her, det er hovedbordet, og der skal dronningen sidde lige der. Så kommer til højre for dronningen præsidenten, og til højre for præsidenten kommer prinsgemalen, og så de øvrige kongelige familier ud til siderne. Hvad er det for nogle små æsker, der er der? Det er æsker til salt og peber. Og så er der maden. Den kommer fra køkkenet, der ligger under riddersalen. Hvordan er reglerne omkring mad? Hvem skal have først? Men det starter altid med dronningen og præsidenten. Og så? Og så kører det rangmæssigt ud efter, eller ned efter. Men er den så ikke kold, når de sidste får? Nej, det går rimelig hurtigt, men det kan ikke blive skoldhet. Riddersalen her i Christian den 7. palæ er nu klar til de 143 gæster, og så er der jo menuen. Den består af ærtesuppe til forret, så er der fisketarin, og til hovedret er der kronhjortekølle, og så er der desserten, det er succeskage. Alting er nu på plads, klar til middagen. Og så er det jo bare at være så forberedt, at man ikke har lavet fejl i borddækningen. Har du nogensinde begået nogle fejl? Ja, det kan jo ikke undgås. Jeg har engang kommet sukker i saltkarrene frem for salt. Var der nogen, der opdagede det? Ja. Men det blev der da kun sjov ud af.